İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 Begge. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. Begge. Også. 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 Blandt. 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 Engel. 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 Vred. Vred. Vred.
vred, nogen, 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 argumentere, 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 rundt om, rundt om, rundt om, rundt om, deltage, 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 vågen, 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 dårlig, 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 også, også, blandt, blandt, engel, engel, vred, vred, nogen, nogen, argumentere, argumentere, rundt om, rundt om, deltage, deltage, vågen, vågen, dårlig, dårlig, båd, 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 badeværelse, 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 strand, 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 fordi, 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 blive, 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 bag, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, tilhører, tilhører,
Tilhøre. Tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. Bedre. Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Undskyld. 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 Mellem. Mellem. Bid. Bid. Mod.
mod blok blok blod blod blæse blæse en anden en anden publikum publikum hvad som helst hvad som helst undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kapital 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 kaptajn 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 omsorg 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 tegneserie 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 sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig kapital kapital kaptajn kaptajn omsorg omsorg tegneserie tegneserie
kontanter, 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 slot, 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 slot. Årsag, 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 fejre, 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 fejre. Århundrede, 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 bestemte, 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 bestemte. Billig, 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 vælge, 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 vælge. Cirkel, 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 klasse, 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 klasse. Kontanter, kontanter, slot, slot, årsag, årsag, fejre, fejre. Århundrede, århundrede, bestemte, bestemte, billig, billig, vælge, vælge. Cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, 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 dygtig. Klatre, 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 kyst, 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 kyst. Indsamle, indsamle, indsamle,
Indsamle. Kollegium. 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 Kamp. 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 Komfortabel. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Blive ved. Blive ved. Blive ved. Blive ved. Kopi. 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 Boble. Boble.
Boble. Boble. Forsigtig. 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 Juli. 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 Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Blive ved. Blive ved. Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig. Forsigtig. Juli. Juli. Hule. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Hule. Hule. Klart. Klart. Skab.
Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt.
Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. Ophisse. Ophisse.
Ophisse. Forventer. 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 Kunne. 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 Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. Elfte.
elfte, elfte, forklare, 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 forklare. Udtrykke. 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 Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl.
Fejl. Favorisere. Favorisere. Efrygt. Efrygt. Feber. Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Generel. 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 Få. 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 Gave. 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 Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. Generel. Generel. Få. Få. Gave. Gave.
Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. Favorit. Favorit.
Favorit. Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrere. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlig. Venlig. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Tung. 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 Skjule. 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 Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. Ferie.
Ferie. Ferie. Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt.
Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Søg. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Doven. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Vær godt. Vær godt. Søg. Søg. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Doven. Doven. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse.
Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. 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 In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. Masse. Masse.
Masse. Heldig. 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 Maskine. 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 Gæl. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Lægge. Lægge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gæl. Gæl. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. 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 Kan. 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 Betyder. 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 Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. Sind.
Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten. Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig.
Bevæge sig. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. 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 Pæn. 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 Ing. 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 Højlyd. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Moderne. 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 Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen. Højlyd. Højlyd. Varsel. Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Moderne. Moderne.
Mest. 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 Støjende. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Mest. Mest. Støjende. Støjende. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Passer. Passer. Passer.
passer, fred, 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 perfekt, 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 pluk, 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 billede, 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 stykke, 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 plade, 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 palads, palads, omforladelse, omforladelse, forældre, forældre, passer, passer, fred, fred, perfekt, perfekt, pluk, pluk, billede, billede, stykke, stykke, plade, plade, digt, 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 populær, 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 kartoffel, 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 øve sig, øve sig, øve sig, øve sig, foretrække, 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 præmie, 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 offentlig, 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 trække, trække,
Trække. Trække. Elev. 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 Skubbe. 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 Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie. Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig.
temmelig, hæve, hæve, læs, læs, ægte, ægte. Optag, optag, nægte, nægte, reparation, reparation, respekt, respekt. Modsat, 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 udenfor, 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 udenfor. Forbi, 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 jordnød, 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 jordnød. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor, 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 privat, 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 privat. Hurtigt, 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 genoprette, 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 genoprette. Modsat, modsat, udenfor, udenfor, forbi, forbi, jordnød, jordnød. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt, hurtigt, genoprette, genoprette,
Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Uhøflig. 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 Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Dem. Dem. Dem.
Dømme. Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Hylde. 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 Skinne. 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 Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. Siden.
Siden. Siden. HR. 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 Sæde. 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 Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæde. Sæde. Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Shade. Shade. Størrelse. Størrelse. Spring.
Spring. Søvn. Søvn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sæk. Sæk. Salg. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Salg. Salg. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug.
Edderkop. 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 Spredet. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strejke. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strejke. Strejke. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. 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 Sød. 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 Bor. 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 Tage. Tage. Tage.
Tage. Smag. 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 Taxa. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Forfærdeligt. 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 In. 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 Lever. Lever. Sød. Sød. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Taxa. Taxa. Underviser. Underviser. Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En. Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. Kaste.
Kaste. Kaste. Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge.
tunge, emne, emne, fej, fej, rive, rive. Deres, deres, disse, disse, tur, tur, by, by. Traditionel, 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 rejse, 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 rejse. Skat, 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 skat. Problemer, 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 problemer. Tillid, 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 tillid. To gange, to gange, to gange, to gange. Paraply, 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 paraply. Forstå, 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 forstå. Universitet, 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 universitet. Ked, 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 ked. Traditionel, traditionel, rejse, rejse, skat, skat, problemer, problemer. Tillid, tillid. To gange, to gange. Paraply, paraply. Forstå, forstå. Universitet, universitet, ked, ked,
Nyttig. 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 Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? Hvilken? Hvilken?
Hvilken? Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn.